Hvornår bliver livet normalt igen? Og hvad er egentlig normalt? Skal vi bare fortsætte med at leve, som vi gjorde før? Eller skal vi tænke nyt? Spring ud i alt det, vi drømte om at gøre. Sammen. Og igen selv bestemme, hvordan livet skal leves. Audi Q3. Følg livet. Privatleasing fra 3.795 kroner per måned.